Hej, mit navn er Lennart. Mit navn er Michael. Vi er de nye ejere her i boksen fra den 1.1.2021. Vi glæder os sindssygt meget til et år, hvor vi forhåbentlig kan lægge coronarestriktionerne bag os og igen give en hel masse high five. Vi vil bare gerne ønske alle sammen en rigtig glædelig jul. Og et fantastisk godt nytår. Vi ses.